Op igen. Hej! Du er fundet. Men det er jo et godt gemmested. Hvad? Hende kan vi have hjem og cykel. Skal hun til at hjem nu? Ja, og cykel. Og cykel? Ja. Ligesom når du cykler. Hej. Mus. Og jeg tror, hun kan med dem som vi. Skal hun hjem ligesom os?